have agreed, with which we have agreed. And you think you have to want more than you need, until you have it all, you won't be. Er det Stor Dyrhavs-tiden? Yes. Hvad siger vi? Fantastisk vejr. Fantastisk vejr. Og er det 10 timer? 6 timer op, 4 timer ned? Ja, det bliver det nok. Vi håber på, at det klarer op. Det skulle klare op efter vejrudsigten. Det ser meget lukket sammen nu, må man sige. Ja. Men ellers så er vi jo super high til at navigere i absolut 0 sigtbarhed. Jeg laver lige en lille panorama mod det, vi skal ud i. Der ligger en faktisk ret flot snebedækket top derude ude i tågen, som vi så vil begive os ud i. Society, you're crazy breed. I hope you're not lonely without me. When you want more than you have, you think you need. And when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place. 'Cause when you have more than you think, you need more space. Det regner stadig. Vi håber lidt, det klarer op senere, men det er så her, hvor vi skal krydse elven. Der er en dejlig smuk post bagved. Og så er der en flot nordmand, men måske kan ane derop, som har valgt den anden vej end os. Og vi håber selvfølgelig, at det er dem, der tager fejl, og os, der har fundet den rigtige rute. Nu må vi se. Society, you're crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Stien går der, ikke? Og man så er det de 2 søer der. Yes. Så vi på Den vil have os, der er en sø der, en sø der, ikke? Den vil have os venstre om sø. Ja, men vi går bare ned igennem. Det kan ikke. Nej, Vent lidt. ja, vi går igennem. Ja. Det skal vi ikke. Sådan her. Ja, det er venstre, ikke? Det skal vi ikke. Vi går bare ned igennem, og så må stien, den må ryggen komme derover, ikke? Men den er, søen er også større, end den er på billedet der. Men altså, det er jo fint at gå i, så stien er selvfølgelig rar at have, men... Hvad? Stien er rar at have, Ja. men altså... Men nu har jeg i hvert fald meget rart, at vi har nogle pejlemærker, ikke? Ja. Nu har vi søen her. Men jeg vil sige, altså, jeg tror vi finder den. There's those thinking more or less is more. But if less is more, how you keeping score? It means for every point you make, your level drops. Kinda like you're starting from the top. You can't do that. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Society. Så ramte vi toppen. Hvilken top. Det var, Hvilken tur. kan man ikke sige, at det er den nemmeste, vi nogensinde har lavet? Ej, der var nok
svær. Til gengæld, så er der perfekt udsigt. Ej, vi har scramblet op igennem sne, kan man godt kalde det for. Ja, sindssygt meget sne. Og det var så vores træningstur, der skulle være sådan en walk in the park, der vi brugt godt med kræfter. Men det var store Dyrehavstind. Ja. 2047 i Jotunheimen. Men 1200 højdemeter. Så nu ville det være rart med noget vand og nogle sneakers, men det må vi så efterlade i taskerne tilbage Pænt stygt. på starten af ryggen. Sådan er det. Men vi vil godt mod. Vi har mere overskud, end vi havde på Dufur. Lidt det samme. Ej, jeg synes, jeg er meget mere frisk. Jeg var min brugt, vi var på Dufur. Ja. Det her det er lidt bedre. Så ned igen. I hope you're not angry if I disagree. Society, crazy indeed. I hope you're not